Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal klare de her challenges, som hedder The Lowdown, sammen med Nufi. Lækkert. Der er simpelthen noget af det, der lige forsvandt. Der var noget af min optagelse, der gik eller en gal med, så en af challenges, der hvor man skal finde det der skjulte ind, det fik jeg ikke med. Og det er lidt ærgerligt, fordi det kan godt være, der er mange, der ikke ved, hvor den er henne, så kunne jeg vise det. Men jeg kan lige hurtigt, inden vi er i gang, så kan jeg lige hurtigt vise den. Også lige hurtigt. Kode køn i item shoppen, så er det super, super dejligt. Så må jeg gerne like videoen, og så må jeg gerne subscribe, så vi når 15.000 subs inden året om. Det kunne være mega lækkert. Og hvis man får den her baggrund her, ikke den der. Jeg finder den i 2 sekunder. Den her baggrund her. Og som man kan se, er det... Ej, det er selvfølgelig... Jo, I kan lige se det lidt. Nu kan her. I kan se toppen af endet. Mit facecam, det dækker lidt. Men det er lige der, og det er inde i den der ego-station, der er nede ved Holly. Ja. Hvad får du efter i dag? For, har du 1100 eller hvad? Nej, jeg har... jeg har 1000. Og hvad er du i? Vurderer. Ja. 72, kommer du helt derop? Du har ham på! Ja, selvfølgelig har jeg det. Bushman! Det har jeg. Vi skal have chests ved de der ego outposts, og så skal vi have damage, mens vi er i en motorbåd, og så skal vi besøge 5 af de der outposts. Men hvis vi skal besøge 5 af dem, så kan vi lige så godt tage med motorbåden på den der. Ja, ja. Ja, jeg får alle kisterne her. Nej. Der er rigtig mange deroppe allerede. Okay, det er et andet sammen med dig. Han har ramt 100. Han er skørt. Low. Pis. Jeg prøvede noskubber. Noskubber var ham efter dig. Nå, okay. Nej. Okay, det må jeg simpelthen ikke. Jeg har ikke mere skjold. Nice. Måske overkill, men... Det er fint. Han er skjold. Han hopper meget rundt. Nej, low. 1 HP. Gucci, man. Yeesh. Simpelthen. Skal vi ikke tage den båd, der er mere fra? Nej, det ser bare slidt ud. Ja, det er mit rap, ja. Det kan jeg tænke, det ligner meget træ. Det passer til min busk. Ja, jeg kan godt være, at jeg ikke lige kan få båden. Oh shit! Oh fuck, okay. Han tager skjold. Yes, og en god pump. Okay. Hej, lille bitte bitte busman! Busman! Du. En busk, der hæpper med buske. Den er virkelig cute, den der. Mhm. Get the bush. The bush is amazing. Kom godt, den der. Nu tager jeg, er der en anden? Der er en her. Nu kan du se den her blyant, jeg har i hånden. Ja. Yeah. Det var engang en del af min tær. Wow. Jeg synes, det er lidt voldsomt, at du skriver med den. Ja, men det er også det. Skriver med foden. Overvej, hvis vi bare... Det er fingermaling. hvis vi brugte en knogle, og så bare satte bly ind i den. Det ville faktisk være det samme. Ja, det er præcis det samme. Ja, ja, true. Stil dig op og begynder helt din ven. Tak. En demogorgon. Åh, fuck, han er god. Klokken. Han er meget løb. Nice. Ui, ja. Om jeg kan... De drinker store skjort. Der ligger våben op på taget. Og der er ikke åbent nogen døre. Jeg tror måske, vi er heldige her nu. Den er visse død. Det er nok en. Nice. Damage. Han døde der. Men hvorfor kan jeg ikke komme op til den? Nå, ja, det er fordi, jeg sidder der. Jeg er altså hoppet af på... jeg kan godt lige skulle styre igen. Åh, shit. Kønne! Ja, jeg skal lige jeg på boost. Jeg hopper lige af, for jeg tager zoom dem. Okay. Ja, han død. Alone on YouTube. Det var headshot. Så må den næsten være klaret. Ja, det er det. Åh, der fik noget galt. Næsten, ja. Hopper. Okay, det kan godt være, at jeg gik lidt for meget. Fucking hell. Hvor mange er der tilbage? To. Det er kun to. Men du får nok ikke opkøbt.
Okay. Nå, ja. Første de der, okay. Ja, ja. Der kunne man måske sige, der skulle vi måske have gået efter en af vores sjældne sejre, når vi... Ja, det er måske rent nok. Ja, man kan høre en. Der også lander her. Mm. Sådan lagde man lige ud foran. Han lander op på... Han lander op på ziplinen. Det er en lille tur, vi skal ud på her. Jeg synes, vi skal hoppe nu, og så bare glide stille og roligt. Ja, stille og roligt. Åh, hun er dænget en gang. Maiden er her, Maiden er her. Jeg blokker Maiden. Hun dør mig der. Go on first. Han har fået at flyve igen ham derovre. Okay. Han har ramt 55. Han flygter ham herovre. Jeg kan måske lige få bådtændelse. Han har ramt 115 anden også. Oh ja, det kan du selvfølgelig prøve for. Jeg har sgu brug for en voksen, tror jeg. Jamen, han skal... For meget liv har han. Are you... Please die. Thank you. Nice. Kæft, de er meget skjold. Det er selvfølgelig lidt gammer der. Åh, du havde ellers en stor gamerpenis. Ja, det havde jeg. Jeg kan ikke engang finde den her. Er den nede filmen? Jeg kan ikke huske, jeg husker, den var inde et eller andet sted. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor henne. Jeg har fundet ham. Han er skaldet. Jeg har ikke fået skud. Det er selvfølgelig heldigt. Så nuttede den der, du har. Og pickaxen passer pisse godt til. Ja, nemlig det. Du. Den er nuttet, når den fejler. Gør det igen. Ja. Igen. Awww. Den er ikke engang sådan sur, den er bare sådan... Ja. Okay, den er sådan lidt... Nå, så okay, den burde da snart fungere nu, synes jeg. Den kigger så sur. Hvor er den nuttet? Du. Hvor er den. Og dens læber går bare indad. Den spiller bare konstant, don't show keep your teeth, altså. Han er her. Okay. Oh. Ah, det var lidt. Første lille sag. Ja, yeah. Jeg prøvede måske meget igen med båden. Klarede vi båden noget? 95. Megat. Nej, de er glade, den er glad. Ud, nice. Den er glad. Ja, der er nok en harpunen. Oh shit, han er herovre, han er herovre. Åh, der er en trap her. What the fuck? Okay, der er også en herinde, jeg troede. Okay. Jeg har slet ikke set den trap der. Nej, jeg kunne måske godt have meldt den trap der egentlig. Ej, du heldig. Ej, der fik jeg lige et banner-ikon. Med nogle bølger. Wavy nok alligevel. Ja. Tag på den der med... med revive. Ikke så langt. Der er en armor crate her. Den gik i stykker, for jeg satte en rampe. Fuck are you? Mm. Jeg fandt en farmas mere. Jeg har seriøst ikke et andet våben på mig. Nu mangler bare en for at have bingo. Ja. Nu får jeg en busk. I en busk, som hæpper med buske. Ja, noget af en combo one går du ude i. Det er i hvert fald. Det er helt vildt det her. So many famous. De kalder mig farmaceuten. En til! Så er det godt, de kalder, dig farmaceuten. Okay. Jeg skal revive. Jeg skal revive, og jeg skal revive kønne. Så den tog fat i ziplinen, røg af. Jeg mistede effekten fra ziplinen, og så døde jeg forlæmmes. Ikke det, jeg var bare nok, men altså. Så okay, nu tør jeg da næsten. Nej, det kan ikke opstå. Der gjorde den det også med mig. Ja, men du holdt effekten. Jeg mistede effekten, da jeg gjorde det. Vi skal have mobbet, og vi skal til retail efterfølgende. Nice. En harpotan? Harpotan. En harpotan?
Habudan. Habudan. Det er som en eller anden japansk anime. Habudan. Habudan. No, der er ikke mere. Du alle står bare nyder. Det er så skændigt, du har sådan noget. Det er cute. Hvad siger ham? Han får ikke noget opmærksomhed. Nej, jeg får det hele. Simpelthen. Nu skal jeg lige have fundet en armorkrit. Armorkrit, where you at? Why you at? You are there. Why you at, huh? That's why you at. Oh, fuck. Men er du død igen? Ja, det er godt. Han er low. 1 HP. Han er nok. Jeg har også 1 HP. Han smager hvid. Ja, sådan der. Og så dræber du lige ham, og så kan du... Ja, men jeg havde 5 HP. Jeg ved ikke, det finder vi ud af. Oh shit. Dibbi dibbi. Det er rigtig ærgerligt, hvis jeg så kommer. Armor crate på en grill. Den der, den er altså ikke gør noget med. Jeg fik lige en en barbecue crate. I'm a barbecue. En er Barbie. Har du æreskud? Inside Barbie, you. Ja. Nej, det må ikke ske. Det der ikke måtte ske for. Tennisbolden. Kønne du nokede en guy med en raffel. Det er rigtigt. Kønne bolden. Så den ikke går efter Riz, så sådan en kund. Stik den. Hop op. Det var rigtigt, jeg havde det her. Nej! Mit første skud, det kunne jeg ikke få ind. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg kunne, altså, den kan jeg ikke skyde, så kig på, for kan den ikke skyde. Det er en editor. Ja, må man sige. Det er senior editor. Den kan jeg også være med på. Var det dig, der editede der? Yes. Det var min væg. Er det nice? Var det snyk? Var det jump? Jeg ved ikke, hvordan jeg fik væggen, for dengang mener jeg gik efter på den. Men det virkede. Der lidt af frem. Hvad laver jeg? Jeg kunne kigge den anden ud. Why are you doing this? Det gør mening. Du sender armor crate, så må du gerne lige sige hi Johnny. Okay. Hvad for mig? Hi Johnny. Nice. Water nu stopper boys. Du med de der water boys. Water boys. I've been in this place before. Na. Og oh, normalt er jeg her. Nice. Ikke som verdens bedste spiller. Nej, men jeg er en gammel type. Jeg er heller ikke verdens bedste spiller. Okay, han skaldede mig til gengæld. Okay. Oh, han har været med en trap. Ja, yeah, okay. 22! Han nok. Oh my god. Skal du lige... Og han der, ja, jeg er kommet. Min trap. Air kill. Der vi går. Det var min skud, der kom til sidst. Alright, he. Altså, I skal også rykke jer med. The bush place. Yes. Få et skud på dem derfra, uden de ser. Har de set? Har de ikke set mig? Nej, ikke den forreste. Han har ramt 2 gange. Okay. Jeg tager lige en mini. Han har skalet ham, men han har 1 HP. Nej, det er lige 1 HP. Au, are you still alive? Han er knocked. Jeg tager bushman. Yes. Er det Gucci? Nice. Ja. Kan lad os bare lige komme ned så. Åh, fuck. Jeg skal tage en sniper bare for en sikkerheds skyld. Kan jeg have en bandygun? Jamen, det er selvfølgelig rigtigt. Kan jeg lige... Hvor er du henne? Jeg er helt nede. Jeg er derfor, jeg tog fra forholdet. Nej, du skal blive stående. For jeg skal have... En nok, så det er 2... Hvis han ikke kommer op... Så er det 2 mod 1 mod 1. Må det være. Er der en i den der? Åh! Oh, Kobe! Nej, så er det en tilbage. Og bare rolig, der sidder ikke på en båd og prøver. Han... Der er en der på vej ned. Ja. Han har ikke meget liv. Bushman! Jeg ramte ham en gang. Det var bare ikke i kroppen. Jeg kan ikke skifte mellem mine emotes. Butchie. Han skød ind igennem væg her. Spændende. Han gider ikke pikke de våben op, der ligger til ham. Han havde en lilla hvad hedder det? Hvad er en okay. Tag? Nej, kom. En sniper. Nå, jævnt.
Hej. Why are you do this? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg føler mig lidt tvunget til det. Ja. En dice keys. Der løber en spiller her. En guld kiste i. Han er nok. En guld kiste i den legendariske kiste. Det er sådan lidt voldsomt. Jeg ved ikke om det var en bot, det de er. Jeg synes ellers ikke, vi mødte nogen bots i dag. Nej. Kom herom, kom herom, kom bag. Løb baglæns, løb baglæns. Følgelig ærgerligt. Skal du komme ind bag den her? Super. Bandage. Over dig. En kiste. Ja, men jeg kan ikke nå at smadre det for kiste. Nu vil jeg bare se, hvad der er i. Why are you do this? Ej, det er selvfølgelig. Reboot en teammate. Og det er en lortet en, faktisk. Ja. Den kan vi tage til allersidst. Jeg er hellere med Bandage Bazooka, tænker jeg. Så gemmer vi den der reboot. Ja. Ikke noget håb mig. Tak. Der er en, der bare går efter pickaxe mig. For en kont. Ja, jeg har ikke det for noget. Jeg har en pistol. Og jeg kommer over lige om snart. King Eel. Det var ikke det, jeg døde. Okay, hvorfor? Det er det, så er det fandme lidt. Clean. Du. Jeg har faktisk ikke set en lille tag i dag. Jeg fik den i en blå kiste. Jamen, så klarer jeg det min challenge med at reboot. Fuck! Det er ellers... Samle op og så giv den ud over et eller andet. Og jeg tager med forholdet mig til det, fordi det er den... Okay, så læg mig derop. Dang it. Fordi vi ikke bliver pushet. Det er fedt nok, du ligger der helt hen til rebooten. Jamen, det er det service. Det er super service. Det er meget land her, det er rigtigt. Jeg landte her og fik en blå... Ja, jeg landte bare lige her og tog en blå keys, og så skød dem over. Prøv at hjælpe dig. Godt være en idiot, men jeg er faktisk en god teammate. Det er faktisk en rigtig god teammate. What a boys. Som ikke kan finde en band i Mazooka. Ja. Mazooka. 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 Mazookano. I found Bandy Bazooka. I found blue chest. I found Bandy Bazooka. Og du er lige okay. Jamen, så kan vi lige tage lidt fall damage begge to, og så lige hele hinanden. Jeg er bange for at dø af det. Så kom herover. Oh shit. Vil du skudt på? Maniac, mand. Nej, det var mega. Det er det her, jeg kan bygge på det træ der. Okay! Jesus? Ej, det er jo helt uheldigt. Han lige smadrer mig. Jeg havde ikke en SMG. Han smadrer, fordi jeg skulle holde min bandage bazooka. Bandage bazooka. Op på taget. En knocked. Nice. Jeg kan ikke lige huske lige, når jeg skal lige reload. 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 Han dodger min trap. Det var jeg ikke havde det der. Det er min. Ah, nice. Det var lige galt. Jeg har medkit her. Hvorfor gider den ikke skyde på en smag? Nice. Han er skjort. Jeg havde det jo gerne tænker. Skal vi vinde den her? Jeg hader den. Nice! Det er nok mest kalkuleret nogensinde, det her. Ej, jeg skal lade være med at bruge den der, så kan du... Oh fuck! Det kan godt være, jeg skal bruge den der. De har flygtet hele gamet. Okay, men de skaller mig. Jeg er bange på dem alligevel. Ja. Jeg er lige... Hvor mange... Oh shit, chok jeg fik. Challenge. Nej! Wow! Han lyder ham der på dig. Det er han af forholdet af mig til. Hvordan fanden tog han ikke forholdet af mig til?
Nok ham her. Predicted, mate. Nice. Predicted, mate. Han havde en P9 her mere. Og der er en bandage gun. Det er for meget. Det tror jeg ikke. Er det? Kalkuleret. Kalkuleret. For jeg har brug for de her at holde de her minis. Hvordan? Nice. Hvad er det nice? Så er vi godt med alle challenges. Ja. Du har ingen trap. Jeg har ingen trap. Jeg føler, han drøft. En har 1 HP, han er nok. Jeg har også 1 HP. Jeg har 1 HP. I know me. You for real love a no-scope. Ja, men jeg ramte ham ikke. Jeg ved ikke om det... Ej, de er samme skin på, det er ikke bots. Bots, de matcher ikke. Du havde en medkit, havde du ikke? Jo. Der ligger nok også en bandygun, der er blevet... Ja, det er rigtigt. Ej, jeg skal tage medkit. Thank you. Thank you very much. Sådan kunne jeg også godt tro, han snakkede. Thank you. Thank you. Ligger flere minis herinde. Jeg kan holde to mere. Ja. Åh, det var dig, der kom der. Jeg troede, du var på min højre side. Kommer der bare en anden random løbende på din venstre. Ja. Han skyder ikke efter mig. Han er Naruto-runner bare. Kigger til højre hele tiden. Hvor fuck er han henne? Og så kommer han bare løbende på venstre. Så ville han jo godt kunne indhente, ikke? Ja, det er rigtigt. Der er en båd over sydøst. Ej, jeg skal lige prøve en gang på at spille med omvendt. Hørtelefon omvendt. Gør det nogen meget forskel? Prøv lige. Det tror jeg. Så finder du ud af, at du altid spiller med dem omvendt. Og så er det derfor, lyden er fucked. Jeg tror... Nej, det er okay. Det hopper jeg. Jeg tager sgu bare lige en blueshot der. Det er det, jeg gør. Jeg kan ikke få et vinkel på, hvor den er. Nej, han er nok. Det er Henning! Nice. Push. Jeg har nakket Henning! Henning, du er nok med boys! Åh, shit. Jeg ved ikke, hvad det fører til. Han laser. Nej, nice. Han har taget en trap. Men, it didn't work. Ja, jeg var lige ved at hoppe ned til dig, fordi du... Fordi du sagde noget. Så tænkte jeg, nå. Ej, jeg tænker godt, du hører lyden. Ja, der kunne være 100 IQ kørende. Nej. Og sætte sig... Sætte sig der, hvor at, der er... hvad hedder det? Der for eksempel. Ja, det kunne faktisk være rigtig godt lige nu. Ja. Så kan man bare droppe ned, hvis det endelig er. Ja, folk er fighter herinde, så der er 2 over vest, og så er der 2 solospillere herovre, så ved du hvad. Ellers så baiter de rigtig meget. Okay, hvis de baiter sådan der, så skal vi faktisk bare dø. Det er flot bait. Er det sådan, de står... Hvad fanden laver de? Pas nu på, for siden skyld. Ja, jeg ved det. Altså hvad? Fuck, de var lort. Var det 2 boss, der var så her? Nej, hvad? Det var fucking mærkeligt. Det var rigtig mærkeligt, det der. Hvad er det, du this? Vi ser, hvis vi gemmer os nede i det her rør, det. Hvor er de henne? Oh, det er 1000 IQ. Jamen, det er det. Men hvis de ser, at vi går derover, så er det selvfølgelig fedt. Det er måske meget godt bare at sætte sig ud der i midten. Hvad er det, jeg snakker om? Ej, de sidder også! De sidder også! Jeg har ramt en med en trap. De lavede 200 IQ. En nok. Fucking hell. Hvorfor gik han ud af den? For jeg kom herover, for jeg skulle deroppe derned. Jamen du var ikke engang helt derhen for han. Jeg var lige ved at hoppe ned i den, så kommer de begge to.